I denne juleudgave af Til middag hos skal vi hjem til Søren og Bettina, og aftenens medvirkende er Anita Lyng, Bettina Mosby, Jette Lønberg Frank, Mette Filskov Arno, Søren Lausen, Sune Jensen, Susanne Bernsen, Tue Eriksen, og sidst, men ikke mindst, Henrik og Coach. Velkommen til Bettinas hjem. Hallo, I ved godt, I kommer for sent. Hallo, Bettina. Ved I godt det? Nej, du lukker der, tak. Høj, Tøstholm, vi har grammatikgemakken. Ja, hej, Bettina, vi har brug for... Og der er vi. Der er præcis 30 minutter, til de kommer, så vi kan lige nå at vise jer rundt. Yes, ja. Herinde så ser jeg fjernsyn. Løgne sofa. Det er simpelthen... herinde der er toilettet. Der kommer vi igen og kigge, fordi det er ikke lige ryddet op. Og soveværelset er selvfølgelig også herinde, men det er ikke lige noget, vi skal se. Herinde, der skal vi sidde og spise den traditionelle julefrokost, og det bliver så hyggeligt. Og der er 27 minutter, så vi har lige lidt tid til at gå rundt og lægge bordet helt færdigt. Fordi de ligger jo ikke rigtig bestillet, og det skal lige gøres klar. Hej! Ja, hej. Hej, Anita. Hallo! Hvad laver I sammen? Jamen, vi var lige hjemme med mig inden. Hvor var det her? Jeg havde lige nogle Berlin-murstykker med, som jeg skulle vise til Susanne for hendes ungdom. Hej, hvor spændende. Ja. Men skal vi gå ind og hilse på Søren? Det er cyklen her. Helt cyklet på boarding af. Ja, det er jo frisk, Anita. Ja, det var så dejligt. Så må vi hellere se, hvad Søren har til os i dag. Der kommer han. Ej, han er i gang i køkkenet. Ja, velkommen. Hej. Hej. Hej, Sune. Hej, Susanne. Hej. Hej. Hej, Anita. Hej. Tak fordi du kom. Velkommen til jer. Ja, tak. Kom indenfor. Hej, et flot hus. Ja, tak. Nej. Må vi kigge sådan omkring? Ja. Jeg kan også give jer en rundtur, hvis der er. Det må du meget gerne. Skal vi gøre det? Ja. Ja. Så skal vi lige den vej. Så kan vi tage et smule på. Ja. Det er mit rich kid stuff. Ej, jeg synes ikke, du var sådan, der havde sådan udstillet dine børns malerier og sådan noget. Jo. Ja, det er da fedt, Søren. Ja, der er mange af dem. Ej, de ser helt vildt søde ud, dine børn. Ja, men det har jeg jo fra mig. Nå, Se, værts derinde. Jeps, det var flot. Værts derinde. Selvfølgelig. Og bøger og det hele. Ja, her der plejer jeg at bruge det meste af min tid. Toilettet. Ja. Og så et par andre værelser. Ja. Og så igen noget for mine små skønne unger. Ja. Ja. Det ser dejligt hyggeligt ud. Og så er jeg som sagt så... rigtig tæt og hyggeligt og familievenligt. Ja. Jeps. Det er hyggeligt. Ja, det er godt at Mette, det må jeg sige. Ja, så skal man lige passe på her. Der er nogle børn, der er tæt på at hoppe der nogle gange. Nej, det er altså lidt farligt, det kan jeg godt se. Ja, når de lige har hygget sig lidt. Og så lige har lavet fanget. Det kan jeg godt forstå. Så skulle man ikke fange. Men det er godt nok hyggeligt, det må jeg sige. Ja, mange tak. Muligvis nogle elever. Du kan godt finde på det. Endnu bedre også. Jeg kan ikke. Den trappe her, den er stejl. Okay, dreng, gå ind ud. Så du spiller Counter-Strike. Skift af på! Skift af på! Tag den over! Du er så langsom. Løb! Jeg kan fortælle dig. Det gør vi i håndbold. Der er vi alt for døsigt det.
Coach. Ja. Hej, Henrik, hvad er det her? Det er sgu have lidt underholdning. Ja, men det kommer ikke til at få mit hjem. Det kommer til at være udenfor. Ja, der er også nogen, der har set, ikke? Ja, okay, men der er 10 minutter, til vi spiser, så I kan lige tisse og vaske fingre og sådan noget. Og så hænger jakkerne herop. Gerne lige rækkefølge med størrelse. Selvfølgelig. Yes! Nu passer det jo ikke med tid, de kommer jo ikke. Kommer de? Men... Det er tiden vel. Så, typisk. Hej! Hej, ja, hånd. Hej, Tue. Hej, prøv at I er så ikke til tiden. Det er jo ikke okay, vel? Nu står jeg har lavet mad. Og vi har kun 5 minutter til at gøre os klar. Ja, det er virkelig ikke okay. Jeg kan slet ikke holde det i mit hoved. Prøv at skoene der. De skal af, okay? Ja. Og der skal hænges i størrelse på bøjlerne, okay? Ja. Tis, og så mødes vi om 5 minutter, okay? Ja. Hey, jeg har glemt noget. Jeg har glemt noget spil! Der mangler tydeligvis sporthandler. Alt for lidt sport. Ingen håndbold, ingen fodbold. Ingen håndbold, ingen bolde. Nej! Der er en ko! Ej, det mangler lige til min ko-samling. Ej, er den til salg? Er den gratis? Jeg tager den med. Jeg har fået noget nyt underhold. Jeg har fået et nyt spil. Det skal spille. Ja, okay. Klokken den er nu helt. Vi spiser. Ja, det er jo. Så plads. Lige midt i boldspil. Og de er bare så meget. Hvad skal jeg sådan her? Hvad så med det? Hvad får jeg? Nej, Henrik da. Med bestikket. Altså, nå. Jeg andre bare begynd. Hey, I er godt med når vi lige vil ud og spille bold den hele dag på Martin Jørgensen. Ja, vi er i gang! Ja. Fri. Ja. Ej, kom nu op. Kom nu op. Vi er i gang igen. Sådan. Og så. Med så et skud. Har I alle sammen fået noget i glasene? Ja. Godt. Skål. Skål, Tue. Ja, jamen, drikker du ikke? Du drikker ikke? Jamen altså, lige en undtagelse en gang imellem. Jeg har jo fået mine bajer, dengang jeg var ung, der med Martin Jørgensen. Men en gang imellem. Ja. Okay. Hvad er det for et spil for med? Det er et rollespil sådan. Sådan der! Noget med kort. Jeg gider ikke spille det. Jeg gider ikke spille det. Tue. Ingen sport, så kan I huske det med. Hvad er det, Tue? Du skal ikke bare sidde og spille. Det er jo okay, vel? Nej, det kan du ikke, vel? Altså, det er pinligt for mig, der sidder og laver mad. Nej, det er okay. Jeg synes ikke, det er okay, Tue. Det er simpelthen okay. Nu, så har vi lige gjort sådan noget med maden, og så sidder bare og... Jeg tror, det ikke betyder noget, vel? Altså, det er okay. Så, er der mad? Du må gerne være færdig nu. Ja. Ja. Hele. Hjemmelavet? Ja, det kan du bande på. Helt på grunden af. Ej, det ser virkelig lækkert ud. Kan vi lige få plads til det her? Sådan der. Sådan der. Vær så god. Tag for jer. Tak. Altså, boarding, det er jo bare by. Det er det jo. Ej, det er jo ikke give dig helt ret i. Ej, hvorfor ikke? Fordi IKAST, det ved vi alle sammen, er så meget bedre. Og jeg har altid været administrator for bor ikke i Hammerum. Kan I stikke den måske? Tror jeg ikke. Ja, og vi har jo netop ramt de 1500 medlemmer i beboere i Hammerum. Det er ret stolt af. Ej, jeg skal simpelthen bare det pinligste i dag. Ja, i dag der har
vi så brev, og det er vigtigt, at man husker en dato, og så skal der være en modtager her, hvor man ligesom skriver kager og til en person. Så skal der være brødtekst og en afsender, som ligesom er mit eget navn, hvis det var, jeg skriver brevet. Og så skal vi have nogle nøgleord, så vi kan huske det, det kan I jo lige skrive i jeres noter. Ja, så er der genre. Er der andre vigtige ting? Ja, Sara? Modtager, fordi det er vigtigt, at man tænker på, sådan hvem modtageren det er. Ja, så man ligesom skriver brevet efter det. Ja, helt præcis. Super, og så er det jo også vigtigt, at man har en god afslutning. Ja. Du har skrevet afslutning på tavlen. Nej. Jamen altså, selv den bedste kan man lave fejl. Det var simpelthen så pinligt. Og vi skal selvfølgelig i gang med racial segregation igen. Og det er simpelthen bare en af mine yndlingsemner. Jeg elsker det. Okay, so I have chosen to prepare a presentation about Rosa Parks, and I have made a video that I think you guys should see. Hej, Fællingsmuse. Hvordan har du det? Skal jeg komme hjem til dig? Ja, det gør jeg lige. I finder bare lige på noget at lave. Jeg kommer igen i morgen, ikke også? Vi ses. Jeg bliver nødt til at gå nu. Felix, han er syg. Altså, jeg håber, at maden smagte dejligt. Ja, tak til mig. Ja, jeg skal lige give min ko mad. Med det. Mette, det er min ko, det der. Nej, det er min. Jeg købte den i Aarhus, det er min ko. Ej, ved I hvad, nu skal I lige høre. Jeg var hjemme med ikke hørt dine historier. Men det har med min mor. Det vil jeg gerne høre. Altså, hun er lige fyldt 102 år. Det er fint nok, bare alle sammen. Vi efter, kom. Ja, vi var hjemme med min mor. Vi kørte hjem til mig og min kæreste i går. Og så kommer hun bare og siger, ej, der kommer der med en flot unge mand. Og jeg var, ej, ja, han er simpelthen bare så flot. Det er godt. Og så også min hund. Den her. Ej, nu skal I lige se min hund faktisk. Prøv lige at se her. Den har sin helt egen Facebook-profil. Er det godt flot? Det her det er profilbilleder. Så nu skal vi se en video, vi lagde ind her for lidt tid siden. Det var hun blev børstet. Og hun havde det bare. Ej, prøv lige at se hende. Og så er det Morten, der står der og børster hende. Det ser bare simpelthen så hyggeligt ud. Ja. Ja, og det er simpelthen sådan en flot race. Ja, det synes jeg også. Hallo, skal vi give tage en omgang af det spil der? Jo. Altså, jeg siger, hvis ikke der er noget med sport, så kan jeg ikke klare mig til. Jeg er nødt til at være Henrik. Coach, på her, det er fint. Vi skal nok klare det. Jeg er nødt til at være sammen med Henrik. Så er du sammen med Henrik, så er jeg sammen med det. Ja, Okay, så er det... Det er fandme sport. Ja, sport mod de andre. Jamen, det skal nok gå, men vi skal lige rydde af. Så nu er det så til noget underholdning, og det har mig og Søren, eller jeg har hjulpet ham lidt, fordi nu er det jo hans middag, men altså, jeg havde lige sådan nogle gode input. Så er I klar? Ja. Og vi skal også lige rydde bordet. Ja. Ja, det gør du bare. Nå. Jeg skal lige strække lidt ud. Ja, det skal jeg også. Ej, Søren! Hvad? Nå, Mikkel, er du kommet langt med opgaverne? Hvad for nogle opgaver? Ja, dem på geometri, opgave 1, 2 og 3. Nej. Så er også Titus. Nej. Du laver jo ikke andet. Altså, hvis du bliver sådan indtil vi får halvårskarakter, så får du jo 0-0. Ja, undskyld, bro. Du skal fandme ikke kalde mig bro for det, for det er en lang gang væk. Jeg skal fandme ikke have sådan noget lortebro, som du har. Det er moderne. Det er topdotter, og det er mega praktisk. Nej. Jo, det siger jeg da. Det er fandme godt. Nå, når jeg kommer tilbage lidt, så vil jeg gerne se, at du laver faktisk opgave 1 til 3, og ellers så får du den første lektie til i morgen, selvom jeg ikke tror på lektie. Så ej, brillerne må altså ikke lige gå i stykker. Så er vi klar? Ja. Ej, kom nu op med humør. Jeg er klar. Ja. Ja, jeg er klar. Nå, jeg vil strække ud, altså. Det er det, jeg kalder tramp på toppen. Ej, kan du godt danse med det der på, synes jeg? Skal jeg lige tage det her? Ikke på jorden. Nej. Ja.
Bare find vejen sammen, kan du gøre derovre. Det var roligt til at starte med. Ivan. Og igen en shift. Jeg kan jo blive lidt vildere. Ej, det går lidt for. Og så er det sige. Og så trammer vi. Husk hofterne alle sammen. Og den anden. Men jeg ikke så meget at det er kroppen. Nej. Og så hop. Skal de lave orm? Kom så gør vi, hvis vi laver orm. Prøv at se, Henrik. Prøv at se. Ja, mand. Sådan. Hvis vi vinder den her, skal vi fandme have en stripper. Så skal det være kvalitet. Ordentlig kvalitet. Ja, okay, stop. Det er vores tur. Står du? Har du taget Ja, jeg har. Kom så. Yes, vi får de gule. Nej. Vi vælger Island. Nej. Nej, ikke England. Stop. Det er slet ikke sådan, der. Den her, den flytter vi herover. Og den skal være der. Nej, talentløs. Har vi så ikke talentløs? Vi har vundet! Det var timerne i dag. Altså, det var fint nok, men... Altså, hvorfor er det, du ser det? Jeg har ventet på den så lang tid. Det var faktisk spørgsmål. Jeg glemte at analysere. Men Mette og Tue, I kom ikke til tiden. Det var det, der gjorde. Altså, planen er det. Man kan klare sig ud. Ej, nu skal I lige tage med ro. Jeg har jo min piratpasse med. Nu skal I lige sætte. Hvad er det for noget? Ja, det var det. Det er rigtig godt. Ja. Ja, men det er rigtig godt, du har den med. Det glæder jeg mig. Sådan med det. Ja, okay. Og i dag er jeg rigtig gavnig. Så jeg må tage 2 stykker hver. Sådan med det. Bare se. Jeg gør det ikke, fordi det er ikke godt for jorden. Det er Fuck, cool. Blev der sagt 7 stykker? 2. Hvis I tager 7, så er det en bortvisning. Henrik, kun bare 3. Jeg kan ikke lide det. Det er så trøjen, ikke? Men... minder mig om røde dit hår, ikke? Ja. Jamen, det smager godt. Men skal du kan noget? Velkommen. Nå, men jeg henter lige kagen. Ja, det lyder dejligt. Prøv at se, man kan vinde sådan en Playstation eller sådan noget VR noget. Hvis man jeg bliver altså nødt til at gå, når der er Super Bowl, så... Ej, Sune. Så vi kan vise kagen. Ja, og så er det sgu med til os. Det må I Så... Det må I virkelig undskylde. Men det er borgerligt. Altså, nu skal du høre, i demokrati, der går vi ind for alle ens stemmer. Og sådan er det. Og ens mening, det vil vi også meget gerne høre. Ja, jeg ved til gengæld, Hitler han har engang møde, og det blev 20 minutter udsat. Hvorfor? Det er ikke rum. Ja, det er jo så en boardingkage, jeg har lavet til jer for boarding. Igen et tegn på det byen. Der er sgu et sted, I kan. Men ja. Skal jeg ikke finde nogle servietter eller nogle tallerkener? Det vil være dejligt. Det vil være dejligt. Jeg skærer lige et lille stykke til os alle sammen. Hvis jeg kan finde ud af det. I anledning af det jul, og at jeg ikke magter op vask, så får vi lige sådan nogle flotte juleservietter. Nej, det er fint. Værsgo. Ja. Synes du, er det her fint til dig? Ja. Ja, altså boarding, det er jo også bare byen. Det er det jo, altså ligesom jeg sådan er den bedste. Jeg er jo den bedste. Børnene, de elsker mig. Altså, det er bare. Ja. Den er svær at argumentere nu. Ja, kan vi så få lukket computerne sammen? Hvor fanden er tusen? Må jeg få den? Philip og Rasmus vil lige tage benene ned. I virker virkelig ugidelige. Ja tak. Og så skal vi lige have samlet skrald op. Og Sille, du skal ikke gøre det. Det er altid dig. Så kan vi få nogle andre på banen. Ja. Hvorfor kommer du først nu? Jamen, jeg var nede ved Tue. Nå. Ja. Så har vi igen pand i skraldespanden. Hvad fanden er nu det for noget? Nej, det er jo penge lige ud af vinduet. Ikke også? Det er utroligt, vi ikke snart kan lære det. Mette, jeg har grammatikark med. Prøv at se her. Nej, ikke med. Et grammatikark. Nej, okay, men jeg har også Just Dance. Hvis det er grammatik. Det er der grammatik. Jeg synes også grammatik.
Nej, 2 uger. Det røde lige! Nej! Eventually. Rolig alle sammen. Jeg har fundet de røde lige, og de er okay. Hvad så? Hvad har du fået næste? Godmorgen! Godmorgen, Erik. Godmorgen, Erik. Hej. Så vi må vist også hellere til at komme hjem af. Det jeg skal putte børnene jo. Jeg siger tak for kage, Ja, og tak for mad. pomfritter og burger. Jeg er helt med den. Ja, det er fint. Ja. Yes. Ja. Vil du nogle gange? Nej, ingenting. Hvis briller den her. Er det ikke fint, Elise? Nej, jeg har min på. Meanwhile. The Panthers have a 3rd and 10. Pressure and so the ball is out in the end zone. And it's recovered by Malik Jackson for the touchdown. For fanden, mand! Hvad fanden sker? With the strip sack. And Jackson with the recovery. Du skal lige have din her. Nå, ja, ej, så kan jeg ikke. Ja, Susanne. Nej, tak for det. Ja. Er du med, synes jeg? Ja. Ja, du skal have den på den anden side der. Ja, sådan der. Så må vi vist holde hellere komme hjem. Så må vi vist hellere komme hjem af. Ja, mange tak. Hej, hej. Tak for det. Ja, selv tak. Vi ses så. Det var tak for denne gang. Ja, mange tak. Jeg skal hilse dig hjemme. Ja, okay. Hej. Åh, for satan. Ja, farvel. Ja, farvel. Okay. Hej. Husk dig noget i morgen. Ja, skolen. Nej. Skolen er ikke sjov, vel? Nej, okay. Jamen, farvel, Johan. Det var hyggeligt. Hej. Se. Husk at være på. Kan vi så blive enige om noget fodbold i vest? Ja, håndbold. Fodbold. Ja, fodbold. Fodbold. Håndbold. Fodbold. Nej, med. Det stikkede, ikke også, Henrik? Hallo, hvor er den til henne? Jeg gider fandme ikke vente på den mere. Ej, det har jeg så glemt at lave. Det må jeg slet ikke. Det var jer fra Tue. Og Mette. Jamen, Den var god. Det var lige meget lækker. nej, jeg sidder sådan her. Kan vi ikke bare tage videre og bede, eller han klipper bare i det? Jo. Han klipper bare. Hey, Trump. Nå ja, nu er der lige blevet Trump, Jette. Vi har Jette, Sune og Søren. Jamen, jeg snakker om det. Jamen. Er vi i gang? Så var det godt, jeg ikke stoppede. Tænk jeg også fik det. 3, 2, 1. Nej, kan I lave noget? Jamen, det er jo så sjovt. Nej, kom så nu skal det være sjovt. Det er rigtigt. Ej. Jamen, jeg har jo ikke sko på. Det har jeg heller ikke. Ej, fik vi det? Jette! Så er der styrt med cheeseburger nu. Nej. Jeg er så blevet skraldspanden. Har han købt det? Ja, i Rema. I Rema. Der var alle vores børn går. I hver pause. Han kunne lige så godt have taget McDonald's. Ved du, hvad han er? Han er en torsk. McDonald's. Hey,